I sidste uge var kronprinsparet på et erhvervsfremstød i Vietnam. Men i al hemmelighed besøgte kronprins Frederik og kronprinsesse Mary som det første prins Henriks barndomshjem under deres ophold i Hanoi. Det okkergule hus står næsten, som da prins Henriks familie boede i det i 1930 ånde, hvor de drev store virksomheder i landet, der dengang hed fransk Indokina. Den vietnamesiske kultur og særligt denne by betød så utrolig meget for ham livet igennem, og det var en stor oplevelse for både ham, dronningen og os, da han under statsbesøget i 2009 kunne vise det flotte gule hus frem. Nu står vi her igen, og han vil være med i vores tanker de næste dage, sagde kronprinsparet efter besøget. Deres officielle besøg var en del af et dansk erhvervsfremstød, og samtidig fejrede man 50 året for diplomatiske forbindelser mellem Danmark og Vietnam.